Godmorgen, vloggen. Det er dag 2 hos Nordjyllands Idrætshøjskole, og vi er lige nu kommet ud til Brønderslev Golfklub for den her smukke solskinsrige dag. Godmorgen til Mads. Du er også med endnu en gang. Hvad siger du til sådan en gang golf? Ja, det kunne det være noget for dig? Jeg tænker, at vi skal udfordre en eller anden Kyvskov-kommission, for eksempel. Har du hørt det, Morten Kyvskov? Team Skarp udfordrer dig hermed i en gang golf. Minigolf? Nej, det bliver rigtig godt. Vi skal videre, men stay tuned. Der sker en masse spændende ting i dag. Pas på svanen, den kan være aggressiv i yngleperioden. Den ser altså også forholdsvis aggressiv ud, den der svane, det vil jeg sige. Uh-oh. Ej, den kommer. Ej, den kommer. Vi skal væk. Jeg kan se de der videoer på Facebook, hvor de bare kommer til angreb. Hvor fuldstændig mange. Se, den kigger efter os. Hvad du har i vente, Mr. Kyvskov. Bare sådan lige ofte vlog, Mads. Men kan du ikke lige sådan klippe det ind? Klippe en golfbold ind, der sådan lige ryger ned i spanden? Nå, ja. I redigeringen. Det er ikke. Nu er jeg jo en mellemting mellem Spider-Man og Tarzan, så... Nu tillader jeg mig lige at give dig elevatorblikket. Så, altså, så kan du bare se, det er der ikke nogen grund til alt det her. Nu blev jeg spurgt før, hvad oddsene på en skala fra 1 til 10 var. På en skala fra 1 til 10, hvad tror du, hvor skulle være oddsene for, at du kan kravle til toppen af den? Hvad vil du sige, oddsene på en skala fra 1 til 10 er, på at han overlever? Den er ikke god. På en... Den er virkelig dårlig. Hold da kæft, jeg er næsten op igen jo. Er der en bedre måde at afslutte skarpe vlogs på? Ja. Der er med. Kom nu! Lige!